I dag skal vi tale om en film, som står mit hjerte meget nær. Og som det sikkert allerede kan ses, du har sikkert gættet det, så handler det om Løvernes Konge. Løvernes Konge er en meget speciel film, kan man sige. Det er det også for Disney, dengang den bliver lavet. Man starter med at arbejde på den i 91, og den har premiere i 94. Her ved siden af mig sidder et par gode venner, Timon og Pumba, og sådan her så det ud, da filmen dukkede op på DVD, men før det kom den jo på video VHS. Filmen er speciel derved, at det kun er dyr, der er med i filmen. Det er udelukkende dyrefigurer. Det havde man ikke prøvet hos Disney siden 1942, da man lavede Bambi. From Snow White, we gained more experience and the courage to take another big step. We'd make a cartoon feature starring only animals. And one of these we felt was ideal. It was Bambi, the story of a deer. We knew that to retain the charm of these creatures, our animated drawings must fully capture the natural movements and attitudes of living animals. Filmen er også speciel derved, at alle Disneys film indtil Løvernes Konge var baseret på eventyr, som publikum på en eller anden måde kendte. Snehvide, Pinocchio, Askepot. Men Løvernes Konge, det var der ikke noget eventyr, der hed. Så det var en original produktion. Simpelthen, hvor man skabte en historie fra bunden af. Løvernes Konge starter med faktisk med at hedde King of the Jungle. Og tanken er, at det skal være en sådan næsten naturrealistisk, lidt dyster, mørk historie om en kamp mellem en gruppe bavianer, hvis anfører hedder Scar, og så en gruppe løver. Men på et tidspunkt i udviklingsfasen finder man ud af, at det er en anden film, der skal komme ud af det. Og de første 20 minutter, man har lavet af den her lidt dystre udgave, den bliver skrottet. Og i stedet begynder man helt forfra og udvikler en historie om det at vokse op. Det at blive sig selv, finde ud af, hvem man er som individuel person, og så at lære at tage ansvar for at være den, man er. Løvernes Konge, hvor utroligt den lyder, var en film, som man faktisk ikke rigtig regnede med, ville blive noget stort. Det var ligesom om, man sagde, jamen, vi skal have en film hvert år. Det var en politik, man havde. Det her er jo på en måde et eksperiment, fordi det er første gang, vi laver en film helt fra bunden. Der er ikke nogen, der ved, hvad Løvernes Konge er. Den film skal fylde hullet ud før den næste store, sikre hit, nemlig, hvis vi kigger hernede, Pocahontas. Det var man sikker på ville blive et stort hit, hvad det jo også blev. Men Løvernes Konge var anset som en film, der ligesom skulle fylde hullet ud, inden Pocahontas ville komme. Pocahontas ville være den nye West Side Story. Det var Romeo og Julie med amerikanske indianere. Løvernes Konge var lidt af et eksperiment. Det var jo en historie om en løveunge, der blev anklaget for at have myrdet sin far. Vil der måtte være nogen, der havde lyst til at se den? Det var man ikke sikker på. Og det gjorde også, at animatorerne på Disney ville meget, meget gerne arbejde for Pocahontas, fordi det var jo der, hvor det spændende skete. Og animatorerne på Løvernes Konge, det var så til gengæld nogen, der meget passioneret valgte at blive på Løvernes Konge. En af dem siger, jeg var vild med Junglebogen, og jeg ville så gerne prøve at arbejde med udelukkende dyr og den udfordring, der ligger i det. Og det gjorde, at de folk, der var på Løvernes Konge, de anstrengte sig til det yderste. Løvernes Konge har jo den her fantastiske åbningssekvens, En Verden af Liv, Circle of Life. Og jeg glemmer aldrig, da vi første gang fik traileren til Løvernes Konge. Vi vidste jo heller ikke rigtigt, hvad det gik ud på. Og det første, vi så, var simpelthen den her forfilm, som bestod af den første sang. Uden at være klippet eller noget, simpelthen, og så slutter den med det her. Brum, og så står der bare Løvernes Konge. Vi var fuldstændig blæst bagover, og jeg kan huske, at jeg tænkte, okay, med den start, kan man virkelig lave en film, der kan leve op til det? Ja, da vi så den færdige film, så må vi jo bare erkende, at det kunne man. Men den her introsang er jo fantastisk på mange måder. Det er en sanger, der hedder Lebo M., kalder han sig.
Han er fra Sydafrika, men arbejdede faktisk på det her tidspunkt som parkeringsvagt i Los Angeles. Han havde været samarbejdet med Hans Zimmer, der har lavet den fantastiske filmmusik, hvor han jo så arbejder med de sange, Elton John skrev, og hvad hedder det, lyrics eller teksten var af Tim Rice. De havde arbejdet sammen før, Hans Zimmer kendte ham, og han ville gerne have afrikansk islet selvfølgelig på den her film. Og får Libo M. til at komme ind, og de fortæller, hvordan de mødes med ham, og de fortæller ham, ja, det handler jo om den her løve, og det handler om, at der er blevet født en ny prins, og alle dyrene kommer for at hylde ham på kongesletten. Og så siger de, at Libo M. siger, jamen giv mig lige et lille øjeblik. Så går han afsides, og efter et kvarters tid kommer han tilbage og siger, jeg tror, jeg har noget. Og så går han i gang og laver den her intro, vi alle sammen kender. Ah, tibanya, og så videre. Og det er et første take. Hans Zimmer fortæller, at de prøvede at tage den om flere gange, men det første take havde den power og den kraft, som man bare ikke kom i nærheden af. Og det er noget, jeg kan genkende fra den danske dubbing. Vi er altid meget opmærksomme på det første take. Det første take kan være fyldt med noget liv, som måske går tabt, når vi siger, prøv lige at tage den igen og gøre noget andet. Så det første take, det er altså det, vi hører, når vi hører indledningen til Løvernes Konge. Da man skulle finde stemmerne til Løvernes Konge i den originale film, så indkalder man en masse skuespillere, komikere, som man håber og synes har en interessant, spændende, unik måde at udtrykke sig på. Og så har man tegninger, fordi der er ikke lavet færdige animation endnu, men man har billeder af figurerne, som man præsenterer dem for, og så siger man, vi har tænkt, at de skal tale nogenlunde sådan, eller figuren har den og den psykologi. Kunne du prøve at give et bud? Og historien om Timon og Pumba er lidt sjov, fordi det er Nathan Lane, der er Timon, og det er Ernie Sabella, der er Pumba. Men faktisk kommer Nathan Lane ind og skal give et bud på figuren Sasu. Og det viser sig så, at da Ernie Sabella kommer i studiet, så kender de hinanden. Og man bliver enige om, at Sabella kommer for at give et bud på en hyæne. Og de to siger så, hey, må vi ikke lige prøve at finde på et eller andet og give et bud på to af hyænerne, så vi ligesom er sammen. Og de går så ud og kommer ind og har fundet på noget at sige. Og instruktørerne fortæller, at de simpelthen griner. Det er så sjovt, de to gutter der. Der er et eller andet kemi mellem dem. De rejser så hjem til studiet igen og tænker, men det var jo egentlig ikke sådan, måske hyænerne skulle være. Og da de så senere skal i gang med at finde stemmer til Timon og Pumba, så kommer de i tanke om, hey, de to der med hyænerne, skal vi lige prøve at lytte på det igen? Og så går det op for dem. De vil være perfekte, fordi de har den der kemi sammen. Så hvis vi lader dem være Timon og Pumba, og det viser sig jo bare at være helt perfekt. Da vi så skulle finde stemmerne i Danmark, så var det også noget af en omgang, fordi vi vil altid gerne høre så mange som muligt. Se, hvad sker der, hvis det er dig, der giver et bud, hvordan lyder det? Men vi skulle også finde nogen, der fungerede sammen. Stemmerne bliver optaget enkeltvis i studiet, men der skal være den der fornemmelse af kemi og venskab. Så det er en spændende proces hver gang, og da Henrik Kofod kom i studiet og gav sit bud på Timon, hvor han dels med sin stemme ramte noget, som havde den der vidunderlige smittende glæde og lidt vanvid, og samtidig fandt på at give den der udtale, være sådan lidt flad i sproget. Nå, hvad så? Pumba, pumba, pumba. Tal på den måde der. Timon! Der er noget, jeg er nødt til at fortælle dig! Pumba, pumba, pumba. Vi får masser af tid til at sludre, når først vi har indrettet os. Der var vi ikke i tvivl om, at der havde vi vores Timon. Så havde vi mange ude at teste på Pumba, og han var en udfordring, fordi han skulle både have det der lidt, hvad kan man sige, gris i stemmen. Han er jo et vortesvin. Og så skulle han også, han skulle have sådan en kraft og noget lidt hæsgrus på stemmebånden, kunne man sige. Og vi nærmede os deadline, og vi blev ved med at få dem, vi testede, afvist. Disney sagde, nej, den er ikke helt rigtig, der mangler noget. Og til sidst nåede vi til et sted, hvor jeg sidder hjemme sammen med min kone og siger, ja, hvad skal vi gøre, og vi kan ikke finde Pumba. Hun siger, hvordan skal Pumba lyde? Og jeg siger, jamen det er sådan noget med, han skal tale på den her måde. Og så siger hun, hvorfor giver du ikke et bud? Så siger jeg, men jeg skal jo instruere, og vi har en udmærket regel om, enten instruerer man, eller også så er man skuespiller på en film.
Og hun siger så, min kære kone, det synes jeg altså er fjollet. Og næste dag ringer jeg så til Disney i Danmark, Kirsten Saaby, og siger, Kirsten, vi er tæt på deadline, må jeg give et bud? Og Kirsten siger så, jamen okay, giv et bud, så må du bare love mig, at når den skal indspilles, hvis det bliver dig, så får vi en anden instruktør til at instruere dig. Og det blev så Vibeke Dueholm, for det gik nemlig sådan, at jeg blev godkendt. Så på den måde kom jeg med som Pumba sådan i allersidste øjeblik. Men for at vende tilbage til den amerikanske originalfilm, så er man altså nået dertil, hvor man beslutter sig for, at filmen skal ligesom skabes forfra. Den skal ikke være en dyster film. Man bliver enige om, at King of the Jungle måske ikke er den rigtige titel. Det giver ikke rigtig nogen mening. Der er faktisk ikke nogen jungle der. Der er ikke nogen løver i junglen. Det finder man ud af, blandt andet fordi man tager på en rejse til Kenya, hvor man simpelthen befinder sig en uge. Instruktørerne er med. Der er også nogen med, der hedder art directors, dem der skal stå for den måde, filmen skal se ud på. Og de bruger tiden dernede til at lave en masse skitser, tage en masse billeder. Og de siger alle sammen, dem der var med på den tur, at det gjorde et kæmpe indtryk på dem at være i Kenya, mærke de her dyr og den måde, de levede på, og hvordan liv og død var nærværende. Der er en af dem, der siger, det var også som om, at det at være det sted, hvor måske menneskeheden udspringer fra, det var som om, man kunne mærke det. Og på vej hjem fra Kenya siger de, hvordan kan vi få det her op på lærredet? Hvordan kan vi lave en film, hvor publikum vil få bare en lille smule af den kæmpestore følelse, vi fik af at være i Afrika? Så det er målet, da de kommer hjem, og de begynder så at skabe den film, vi kender i dag. Da man ligesom har skrottet den anden idé og sagt farvel til en af instruktørerne og budt en ny instruktør velkommen, så begynder historien at tage fart, og den begynder mere og mere at ligne den historie, vi kender i dag fra filmen. Et afgørende punkt er, da de får ideen om, at Mufasa skal komme tilbage som et spøgelse og tale til Simba og sige, at han ikke har forladt ham. Det er en meget vigtig sekvens, og det er en meget vigtig idé for den dybde, filmen får. Og animatoren, som skal virkelig gøre det her, fortæller, hvordan han virkelig arbejder hårdt nogle gange, bliver på studiet til 2 eller 3 om natten, og hele tiden får at vide, den er der ikke helt endnu, kan du komme med et nyt bud? Og pludselig en nat føler han så, nu har jeg den. Og ganske rigtig næste dag, så ser instruktørerne på det, han har lavet, og siger, nu er den der. En af de andre animatorer siger så, da han ser det her og hører Mufasa indtalt med James Earl Jones' dybe stemme, der siger han, der gik det op for mig. Nu er den her film ikke længere en B-film. Nu er det her en A+. Se, Elton John har jo skrevet de fantastiske sange til Løvernes Konge, og Elton John har altid været en meget stor Disney-fan. Og især var han fan af de kærlighedssange, der er i Disney-filmene. Så da han sagde ja til jobbet her, så var det fordi, han havde en stor glæde ved at tænke på, at nu skulle han selv være med til at skrive sange til en Disney-film, og især glædede han sig til at skulle lave den her kærlighedssang, som altid er i alle Disney-film. Og sangen, han skriver, er Can You Feel The Love Tonight? På dansk hedder den Føl, hvordan dit liv bliver fyldt. Det, der så sker, er, at de to friske unge instruktører, de får den her sang, og de tænker så, ja, det er jo altid de to kærlighedsfigurer eller kærester, der synger sådan en sang. Skal vi ikke prøve noget nyt? Skal vi ikke prøve noget andet? Skal vi ikke prøve noget, der aldrig er blevet gjort før? Hvad hvis vi lader Timon og Pumba synge sangen, som sådan en slags parodi? Og det får de så indspillet, så på et tidspunkt har de en screening, altså en visning af filmen, der hvor vi nu er nået til. For første gang skal man vise den for et rigtigt publikum, som selvfølgelig får at vide, at det her er dybt hemmeligt, og det er en film, der ikke er færdig, men vi vil gerne vise den for jer. Elton John bliver også inviteret. Han skal så for første gang se, hvordan hans musik fungerer i filmen. Og en af instruktørerne fortæller, at de er sådan set godt i gang med screeningen. Elton John sidder nede bagerst i biografen i Atlanta. Og så kommer han til at tænke på, hov, vi har da glemt at fortælle Elton John, at vi har gjort det her med hans kærlighedssang. Nå, der er ikke noget at gøre. Filmen spiller,
Og vi kommer hen til det her sted, hvor Timon og Pumba synger Can You Feel the Love Tonight? Og man kan jo kun tænke på, hvordan, hvad kan man sige, det ville have været, hvis nu det skulle være sådan i filmen, ikke? Jeg kan jo lige høre ham her synge Føl, hvordan dit liv bliver fyldt med både fred og ro. Altså. Det sidder Elton John og lytter til, på amerikansk selvfølgelig, og han er mildest talt ikke begejstret. Da de er færdige, og folk er gået, så siger han stille og roligt til de to instruktører, jeg synes, I har ødelagt filmen. Og næste dag ringer han til Jeffrey Katzenberg, som er chef for Disney-studierne, og siger, prøv at høre, I ved slet ikke, hvad I gør. Den sang er genial, og I har ødelagt den. Og som instruktørerne siger i dag, han havde jo ret. Det var en fejl. Derfor er der stadigvæk i den originale Løvernes Konge en start, hvor Timon og Pumba synger, og også en slutning. Men midtersekvensen, hvor de to løver danser og mødes og kærester og kysser, bliver sunget af, hvad kan man sige, af en rigtig fin pop-sangerinde og kor, sådan så vi får den der kærlighedsfølelse. Og så får Timon og Pumba lov til at slutte af. Og synge, hvis han nu forelsker sig, ikke? Og så videre. Men der var lige et lille bump på vejen der, og det var lige før, at Elton John måske næsten havde trukket sine sange tilbage fra filmen. Det skete heldigvis ikke. I den her bog er der fantastiske skitser og tegninger fra tilblivelsen af Løvernes Konge. Den hedder noget så fint som The Art of the Lion King. Billedet, som vi lige så her, er fra den scene, hvor Timon og Pumba skal lave en afledningsmanøvre. Og Timon pludselig hopper ud i et bastskørt og begynder at synge Luau! Og så videre. Det er faktisk en lille scene, der også nær ikke var kommet med. Fordi da de præsenterede den idé for Jeffrey Katzenberg, som var den øverste chef, så sagde han, nej, jeg tror ikke, det holder. Jeg tror, jeg ringer til John Travolta. Det, som der skal synges her, det er Stayin' Alive. Og det kunne de også godt se, instruktørerne var en sjov idé, men de var nu lidt kede af det, fordi de synes, den her luau fungerede så godt. Og der er det jo så de her testscreeninger, altså hvor man viser en ufærdig film, pludselig også kan være en god ting, selvom det andre gange måske virker sådan lidt mærkeligt. Her betød det i hvert fald, at da de spillede den scene, for de kunne ikke nå at lave den om, de havde den allerede, så reagerede publikum så positivt på den overraskelse med luau og så videre, at den scene simpelthen blev i filmen, og der blev aldrig ringet til John Travolta med Stayin' Alive. Prøv lige at se, hvad jeg fandt her. Her har vi nemlig luau-udklædningen. Og her har vi faktisk i manuskriptet oplægget til den lille sang, hvor der står her. Hvad vil du have mig til? Tag kjole på og danse hula? Jeg sidder her med et eksemplar af det danske manuskript, som vi brugte i studiet. Det her er det manuskript, skuespillerne havde derinde. Og det, man kan se her, er, hvordan vi selvfølgelig, når vi arbejder, nogle gange ændrer lidt på den tekst, vi har fået. Der er noget, vi måske synes spiller bedre. Når vi først hører det udtalt af skuespilleren, så er der nogle gange, og skuespilleren selv siger, ej, må jeg ikke sige det her i stedet for? Eller jeg måske som instruktør siger, der er et eller andet her. Kan vi finde på noget, der er sjovere måske, end det, der står? Eller kan vi sige det på en anden måde? Her kan man se for eksempel, at vi er inde et sted, hvor Rafiki skal sige, jeg ved, hvem du er. Shh, kom her, det er hemmeligt. Og så står der, han visker, Asante Sana. Og så står der faktisk, most banana, wiwi nugu mimi apana. Det er noget af det her Swahili, som de under deres rejse til Kenya opfangede, ligesom de jo blandt andet hørte det her Hakuna Matata og puttede ind i filmen for at give det den der fornemmelse af Afrika og bruge noget af det sprog, der var dernede. Men her kan jeg se, at vi ændrede most banana til blød banana for at få BB, Asante Sana, blød banana, wiwi nugu osv. Og sådan er manuskriptet fyldt med små ting, som vi fandt på eller som vi ændrede.
og det er en del af arbejdet med at gøre en film, en dubbing, gør den dansk, finde den danske sjæl, måske finde et dansk udtryk, hvor det amerikanske ikke kan oversættes. En hver gang spændende og sjov og fascinerende proces, så filmen kan rykke så tæt på det publikum, der er i Danmark, som muligt. En anden lille ting, som, hvad kan man sige, er en forskel fra den amerikanske version i forhold til den danske, det var i sangen Hakuna Matata, hvor Timon og Pumba synger, og Timon i slutningen af sangen siger, hvornår gjorde du det? Og så siger Pumba, hver gang jeg prøver, og så bliver han stoppet der, og Timon siger, ej, der er børn til stede. I den amerikanske stopper han, før han siger ordet prut. Der er simpelthen ikke lyd. Da vi lavede den, så blev vi enige om, at vi synes det var sjovt, hvis man lige fik starten af ordet med. Der er børn til stede. Åh, undskyld. De to amerikanske instruktører, som har stået for filmen, de besøgte Danmark i forbindelse med Løvernes Konges premiere. Og der var sådan en dag, hvor man kunne komme ind og møde dem. Og da jeg talte med dem, så siger de, vi lader mærke til, at I har lavet noget anderledes i forhold til vores. Og at publikum reagerede rigtig meget på det. Og vi sad bare og tænkte, det ville vi egentlig godt have prøvet i vores version også. Så det er jo sådan et godt eksempel på, at vi får lov at arbejde videre med filmen, og også nogle gange finde på nogle ting, som de originale skabere så bagefter kommer og siger, det der, det var altså godt fundet på. Og det er det, jeg har elsket og elsker ved at arbejde med de her dubbinger. Det er et samarbejde. Vi er alle sammen kunstnere, der byder ind, og der er ikke noget, der på den måde er forkert. Se, det jeg har taget på her, det er en lille vest fra et show, der blev opført i Disneyland, hvor man havde indkaldt stemmer fra hele verden til at synge sangene fra Løvernes Konge. Og jeg var så heldig at blive udvalgt til at repræsentere Danmark. Jeg skulle synge Pumba på dansk sammen med den hollandske Timon, og nogle af linjerne skulle synges af den italienske Pumba sammen med den meksikanske Timon. Den lille Simba var fra Tyskland, og da han så bliver voksen og bliver afløst af den store Simba, voksne Simba, så var det fra Frankrig, der kom en skuespiller ind der. Hvad der skete derovre i USA, det kan du høre mere om, hvis du kommer ind og hører mit foredrag, Manden med de 1000 anekdoter, der vil jeg fortælle lidt mere om det. En af de ting, som gør Løvernes Konge til en stærk film og aktuel film den dag i dag, er jo det her tema, som hedder The Circle of Life. Mufasa, der står for det gode, at livet går videre, at vi er nødt til at være opmærksom på, hvordan alle rundt om os har det, at tingene fortsætter i en cyklus, en rund cirkel. Stillet over for Scar, der har den holdning, at vi spiser det, der er, og hvis der ikke er mere, så finder vi et andet sted, og så spiser vi det, der er der. Altså man kunne sige sådan mere en lineær tankegang. Det er en af de store emner i Løvernes Konge. Og det er jo ikke blevet mindre aktuelt i dag, hvor vi også taler om, hvordan bevarer vi vores circle of life, livets kredsløb. Styrken i Løvernes Konge, det der gør så stort et indtryk på os den dag i dag, er filmens menneskelighed. Og det på trods af, at der ikke er et eneste menneske med i den. Tusind tak, fordi du har set med i dag. Hvis du nu skulle have lyst til at følge den her kanal, så husk at trykke på subscribe, så får du nemlig en lille besked, når vi har lavet noget nyt. Skulle du nu sidde derude og tænke, jeg har da en tegnefilm, jeg godt kunne tænke mig at høre lidt mere om, jamen så skriv det i kommentarsporet, og hvis det er en, jeg ved noget om, så kan det jo være, at det bliver den, vi vælger at lave et lille program om næste gang. Tak for nu. Pas på jer selv. Og husk, pom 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 pom, det skal nok gå. Det går ved at tage den der af på et tidspunkt. Det skal du også. Måske du ved. Rimelig hurtigt. Ja.